Immunsystemets reaktion på bakterieinfektion. I vores immunsystem lever der en masse celler, som er med til at holde os sunde og raske og holde os immune over for viruser og sygdomme. Og en vigtig del af immunforsvaret er at genkende mellem egne celler og fremmede celler. Dette er vigtigt, fordi vores krop hele tiden er udsat for patogener, f.eks. viruser. Og vores immunforsvar kan kende forskel på vores celler og fremmede celler ved hjælp af antigener. Og når vores krop så bliver udsat for de her bakterier, som er patogener, som lever uden for cellerne, så det første, der sker, når kroppen bliver udsat for en bakterie, er, at en antigenpræsenterende celle, som oftest er en dendritcelle eller en makrofag, den optager bakterien og nedbryder den ved hjælp af nogle enzymer, som er i lysosomerne. Og antigenpræsenterende celler, de benyttes, når immunsystemet skal lære nye trusler at kende. Og antigenpræsenterende celler lærer de her nye trusler at kende ved hjælp af noget, der hedder MHC, som står for Major Histocompatibility Complex. Og MHC, det er en gruppe af proteiner, der kan binde fremmede proteinstykker, som er antigenerne, og holde dem frem, så andre celler i immunsystemet kan lære dem at kende, og derved huske, at de skal angribes. Og det er mikroorganismer, som er skyld i infektionerne af de celler, de rammer, og de celler, som mikroorganismerne så har inficeret, bliver dræbt af T-cellerne. Og T-celler, det er en type af hvide blodlegemer, og T-cellen kan formere sig til flere forskellige T-celler. Der er nemlig forskellige typer af T-celler. Og en af dem, som har opgave at hjælpe med til at aktivere B-cellerne. Og en anden type af T-celler er specialiseret i at angribe celler i kroppen, som er inficeret af virus og nogle gange bakterier. Og det her antigen, det bliver så placeret på celleoverfladen af det her MHC2-molekylerne. Og et MHC2-molekyle er så, at antigenerne bliver optaget af celler med endocytisk aktivitet. Og i endosomet reagerer de her antigener så med MHC2-molekylerne. Og normalt er det her bindingssite på MHC2-molekylerne. Det er blokeret af et andet lille molekyle. Men ved hjælp af et hjælpeprotein, som findes i endosomet, det hjælpeprotein kan så tage et hver antigen og ligesom erstatte det her lille molekyle, som blokerer bindingssitet på MHC2-molekylet med det her antigen. Når antigenet så er blevet bundet fast på bindingssitet, bevæger det sig mod cellens overflade og ligesom slår sig sammen med plasmamembranen. Og nu fremstår det så ligesom som det antigen MHC class 2 kompleks på cellens overflade. Og antigenet kan nu genkendes af CD4 plus T-hjælpecellerne. Og CD4 plus hjælpeceller er på overfladen af celler i immunsystemet. De er så de her hvide blodceller. Og deres funktion er ligesom at sende signaler til og fra til at sende signaler til andre typer af celler i immunsystemet, som så ligesom gør, at B-cellerne begynder at reagere. I det antigenpræsenterende celle bliver der udskilt nogle cytokiner, som er et signalmolekyle, og de sender ligesom de her signaler rundt mellem cellerne, så de sender beskeder rundt, som så aktiverer til hjælpecellerne, hvor der så bliver dannet kloner af de her aktive T-hjælpeceller. Og det specifikke bakterieantigen bliver så bundet til en specifik B-cellereceptor. Og det får B-cellen til at optage nogle af de specifikke antigener ved endocytosen. Og B-celler, det er lymfocytter, og det spiller en vigtig rolle i det specifikke immunsystem. Fordi at hvis B-cellerne finder et fremmed antigen, så bliver der udløst et signal. Og B-cellerne får hjælp af de cytokiner, som T-cellerne udskiller, for at blive fuldt aktiveret. Og når det så sker, deler B-cellerne sig til to nye celletyper, og den ene celletype er plasmacellen. Den producerer et antistof, som svarer til det antigen, som blev registreret. Og de antistoffer kan finde mikroberne og hjælper med at nedbryde dem.
Den anden type er hukommelsescellerne, og de husker de specifikke mikrobær, så immunforsvaret bliver aktiveret hurtigere, næste gang de så er i kroppen. Og det er så den måde, vi bliver immune over for sygdomme. Og de bakterier, der så kommer ind i vores immunsystem, kan så enten blive fagocyteret af makrofagerne, eller laver komplet systemet huller i bakterien, som gør, at cellerne springer og danner antistoffer.